Hvis der fandtes et transfermarked for holdledere, så ville Lone Strange for Aarhus IK nok være helt oppe i Mbappé-klassen rent prismæssigt. Den 33-årige spillende holdleder er nemlig om nogen personen, som får en blomstrende kvindeafdeling i den nordjyske fodboldklub til at fungere. På en skala fra 1 til 10, hvor vigtig er hun for dig? Altså på banen der er det 8, uden for banen der er det 12. Ilona Strange er ikke den, som sætter sig selv i centrum, og det kræver da også lidt overtalelse for at få ildsjælen til at takke jer til at være med i dette indslag. Men mens Ilona ikke selv er den, der har behov for at fylde mest, så gør hun det alligevel i kraft af hendes betydning for holdet. Jamen, hun gør rigtig meget for det sociale og vores sammenhold, og hun gør rigtig meget for at få os spillere til at føle, at vi alle sammen er noget og kan noget. Ja, så skriver hun til os, hvis vi ikke har været til træning, om hvorfor var du der ikke? Har du det godt? Eller er du syg? Eller er der noget helt andet, som vi lige skal tage bare på tomandshånd? Så hun gør bare super meget. Denne træningsaften dukker der en ny, tidligere spiller op, og det er med det samme tydeligt, at Ilona Strange kan noget på det sociale plan. Hun har ganske simpelt en sjælden evne til at få andre til at føle sig vel tilpas. Og lysten til at gøre noget for andre, det udgør størstedelen af den uundværlige frivilliges motivation. Jeg tror bare, jeg brænder for klubben, og jeg synes, at det fedt at se, at pigerne kan lide at være her og har noget at gå op i og har noget socialt, noget sammen, at om det så er en fodboldkamp, eller om det er festerne, eller hvad det er. Så synes jeg, det er dejligt at se, at de er glade, når de kommer. I det hele taget har Ilona Strange en finger med i spillet i rigtig mange ting i den nordjyske fodboldklub. Udover at være holdleder for klubben CR2-kvinder, så står hun også for et 20-mandshold, hvor nogle af de lidt ældre kvinder i klubben spiller. Så hun kasserer og er også med i seniorudvalget. Og alt det på trods af en travl hverdag, hvor hun arbejder som revisor. Hun er selve klubben fra damesiden. Det er der slet ingen tvivl om. Hun er med ind over alt. Bruger ekstremt meget fritid hernede. Bruger også meget tid derhjemme over telefonen. Er der problemer, kan man kontakte hende når som helst på døgnet. Og man er sikker på, at der kommer svar lige så snart hun kan. Men hvad vil der så ske, hvis Ilona Strange pludselig ikke var en del af Aarhus IK's fodboldafdeling? Altså, hun er i hvert fald en vigtig rolle for os alle sammen, fordi at hun er den her samlebrik på en eller anden måde. Så der vil nok ikke være så stort et socialt sammenhold uden hende. Et hold vil der måske godt være, men sammenholdet, som Ida også siger, det havde jeg overhovedet ikke gjort det samme. Det er jeg fuldstændig enig i. Så længe jeg er glad, når jeg går ud på banen, så tænker jeg, så er der overskud til at blive ved. Og det, sådan har du det nu, når du render ud og spiller? Det kan man kun være, når man kigger rundt på de her piger, der bare de var dejlige. Giver det også en stolthed at sådan have været med til at bygge det her op, hvor der kommer så mange mennesker og har det godt sammen? Ja, helt sikkert. Jeg synes, det er dejligt, at vi har sådan et hold igen. Det var drømmen, da du gik i gang. Ja, den skal bare afsluttes en gang, så kan det være set.